Ved du hvad, jeg synes, det er... Jamen, jeg kan virkelig mærke, at jeg bliver rørt over, og det er... Det er hårdt, altså... Det er hårdt at sidde og tale om, fordi der er mange uskyldige mennesker, som kan blive dømt. Mange uskyldige mennesker, som... Og det der gør til en grim branche. Ja, og jeg ønsker ikke at være en del af det mere.